Jessica Juhl Mortensen. Bane nummer 1, det er fra hovedstaden, det er Vera Stavn Hansen. På bane 7 svømmer fra Aalborg Svømmeklub, Lisa Reikhoff. Bane 2, det er Regitze Gård fra Kvik. På bane nummer 6 svømmer fra Roskilde Svømmeklub, Ingrid Bo Andersen. På bane nummer 3, hun er nummer 4 på den danske rangliste. Hun stiller nu op for AGF Svømmeklub. Det er næsten lokalt, det er Trine Kjælderskov. På bane nummer 5, der har vi fra Aalborg Svømmeklub, det er Lisa Schøn. På bane nummer 4, der har vi nummer 1 på den danske rangliste i en tid, der hedder 1:01:14. Den er sat for en måned siden i Wien. Hun er fra Holstebro Svømmeklub. Merete Topstensen. Der kan være musestille i sådan en svømmehal lige før en A-finale går i gang. Men så kunne det være sjovt at se, om der var nogle fans på vægterne, der vil hjælpe deres svømmer i bassinet. På bane 4, Merete Topstensen fra Holstebro. På bane 5, Lisa Schøn fra Aalborg. Merete som sagt nummer 1 på den danske juniorrangliste i 1:01:14. Den er sat her for en måneds tid siden, at hun svømmede til et stævne i Wien. Det er Merete, der vinder først i 28:93. Der er også med til bane nummer 6, det er Ingrid Bo Andersen. Ingrid er på årgang 2001'er. Men 3 på bane 4 viser på bane 5 og årgang 99'er. Det er Merete Topstensen fra Holstebro på bane nummer 4. Det er på bane nummer 3, Trine Kjælderskov fra AGF. Merete er helt suveræn på bane nummer 4 fra Holstebro Svømmeklub, Merete Topstensen. På bane 3 er det Trine Kjælderskov, og på bane nummer 5 er det Lisa Schøn fra Aalborg. Overdommeren kigger på underdommerne. Og vi har en dansk juniormester i 100 meter butterfly for damer. Det er Merete Topstensen fra Holstebro. Flot svømning, piger. I må komme op i ringe, og vi gør klar til at præsentere deltagerne i løb nummer 18. Løb 18, det er 100 meter